Ugens ord. Ophold. Ophold. Vi har Å som Aalborg. P og H er, som vi kender den. O'et igen bliver til Å som Aalborg. Og til sidst L. Et L med tungen oppe. D'et er stumt. Ophold. Ophold. Arbejde. Arbejde. Vi starter med et langt A som aldrig. B som banan. A som aldrig igen. Så har vi J som jord. D som dør. Og Ø som øm. R'et udtales ikke. Så ikke arbejde og ikke arbejde. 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 Ansættelse. Ansættelse. Vi starter med A som altid. N som næse. S som Sara. E som elske. D som dør. Ø som øm. L som Laura. Husk tungen er oppe. S som Sara. Og igen Ø som øm. Ansættelse. Ansættelse. Kontrakt. Kontrakt. Vi starter med K med luft på. K som kat. O som Aalborg. N som næse. T med luft på igen som tid. R med støj på. A som aldrig. G som godt. Og D som dør. Kontrakt. Kontrakt. Fagforening. Fagforening. Vi starter med F som flaske. A som aldrig. G'et bliver til et U som ule. Så har vi E som en. N som næse. E som en igen. Og vi slutter på ng. Så NG-lyden. Ng. Fagforening. Fagforening. Fradrag. Fradrag. Vi starter med F som flaske. R med støj på. A som aldrig. D som dør. R med støj på igen. A som aldrig igen. Og G'et bliver til et U som ule. Fradrag. Fradrag. Danglish. Bliv forstået.